Jeg hedder Thomas, og jeg har været udlært siden år 2000. Og jeg har arbejdet her ved Per i 10 år nu. Primære opgave det er nok lidt mere flere specielle ting, altså køkken og renovering af nogle ting og sådan noget. Vi laver alt, altså det er både vinduer og døre og køkken og gulv og loft. Jeg kan godt lide det meget altid, altså der er meget forskelligt. Jeg er måske ikke den der type, der godt kan lide at gå på en byggeplads i flere måneder. Og jeg kan godt lide at komme rundt og lave lidt forskellige ting. Altså. Jeg kan godt lide at lave noget helt specielt, altså måske noget for noget bevaringsværdigt. Jamen jeg vil gerne levere et godt produkt til kunden, altså noget som jeg også selv synes, at jeg kunne bruge derhjemme. Altså. Og ikke har dårligt samvittighed over, når jeg tager fra, i hvert fald. Det er næsten være det værste. Jeg tænker, hvis man skulle gå og tænke bagefter, skulle jeg nu lige have gjort det, inden jeg kørte, eller sådan noget, det er jeg træt af, i hvert fald. Jeg synes, vi laver et godt stykke arbejde og et godt arbejdsmiljø, og jeg synes, at kunderne roser os og er glade for det, vi laver. Så det tænker jeg, det må være i hvert fald en væsentlig grund til det.